Hej og velkommen til endnu til en Ask Jukma. I dag har vi en konkurrence om, hvem der kan spise en toast hurtigst. Og det er jo selvfølgelig mig, der vinder. Altså det vil vi alle sammen. Det er mig, der vinder. Jeg vandt også energidriktesten. Nu vinder jeg også toasttesten. Og som I kan se, der er lige toast. Og vi begynder om 3, 2, 1. Der må på. Det er virkelig så tyk som ham. Fuck, så meget ost i. Jeg har også styr på det der. Jeg må også prøve ikke at sige. Hvor skal du mig ikke? Nu skal jeg på at få 2 stykker i. Det er cool. Jeg vil godt spise alt osten. Jo. Jeg tror også, alt det der med Lukas vil det også. Ja, hvad skal vi stadig spise? Nu prøver Lukas at finde for en god ost inden for. Kig, hun har osten på sin tallerken. Kig, det er mærkeligt. Kig, det er min ingenting. Okay, jeg vandt. Så vi kan stille flere. Desværre, Mads er en taber, jeg er en vinder, stil flere kommentarer og alt det der bla bla bla. Hej hej.